Jeg har valgt maleriet sat ud. Dette er et værk, som vi beskæftigede os med, da vi var på ekskursion til Statens Museum for Kunst. Værket er fra 1892, og det er malet af Erik Henningsen. I forgrunden af billedet ses 2 kvinder og et lille barn. De 2 kvinder ser meget udslidte og opgivende ud. Kvinden længst til venstre ser ud til at være den ældste af de 2 og bedstemoren i familien. Hun har en sort kappe på og en spand under armen og et kostelignende redskab i hånden. Farven sort symboliserer død og mørke, hvilket også passer til kvindens meget opgivende ansigtsudtryk. Hendes øjne er tomme, og hun kigger mod jorden. Til højre for hende står en lille pige beskyttet mellem sin mor og sin bedstemor. Hun har også en kappe viklet rundt om sig, og hun står bekymret og holder sin mor i hånden. Kvinden her har en rød hætte på og et langt gråt sjal viklet rundt om sig. Den røde farve på hendes hætte kan for eksempel symbolisere håb og varme. Kvinden her har altså stadig håb, på trods af den katastrofale situation, de står i. Hun har ikke i sinde at give op, muligvis fordi hun tænker på sin datter og sin families skønbefindende. Rundt om kvinderne ligger der en masse gamle møbler, hulter til bulter, som om det bare er blevet kastet ud på gaden. Det er vinter, og det kan ses, fordi der ligger sne rundt om dem og på jorden. I mellemgrunden ses 2 mænd, der står og snakker. Manden i det sorte tøj kunne være en betjent, som kommer for at smide familien ud. Han er pænt påklædt i en form for sort uniform, og han ser meget bestemt ud. Han diskuterer med manden overfor ham. Manden her har ikke noget overtøj på, og han står med armen ud til siden i en opgivende og oprørt bevægelse. Dette kunne tyde på, at han forsøger at overtale betjenten til at lade ham og hans familie blive. For familien ser håbet ud til at være ude. De ved godt, at det næste stop for dem højst sandsynligt er fattiggården. I baggrunden af billedet ses 2 mænd, som står og beskuer situationen. De står længst til venstre i billedet. Den ene mand har hænderne i lommen, og de ligner ikke nogen, der har specielt ondt af familien eller forsøger at gribe ind for at hjælpe dem. Kompositionen i billedet er meget kaotisk. Der er flere diagonale linjer, eksempelvis i sneen og i måden møblerne ligger på. Det gyldne snit ligger omkring de 2 kvinder og barnet, som står med alle deres møbler omkring dem. Og det er også her fokuset ligger. Der er meget ubalance i billedet, hvilket også viser, at det er en kaotisk situation, som familien står i. Farverne i forgrunden er tydeligst, og de er meget mørke og kolde farver. Der er skarpe kontraster mellem kvindernes tøj og den hvide sne, der omringer dem. Også den røde hue skiller sig ud fra resten af farverne. Forsvindingspunktet i billedet er længst ude til venstre i hjørnet af billedet, og der er farveperspektiv i og med, at farverne bliver sværere, jo længere tilbage i billedet man kommer. Lyset i billedet er naturligt, men det er gråt og kedeligt som på en regnvejrsdag. Billedet ses i normalt perspektiv, hvilket gør, at man føler sig på niveau med den familie, som er ved at blive sat ud på gaden. Man kan derfor lettere identificere sig med dem og have lettere ved at føle deres opgivenhed. Gengivelsesstrategien er realistisk, og billedet er malet så virkelighedsnært som muligt. Billedet er fra 1892. Det er altså fra perioden det moderne gennembrud. Det, som kendetegner denne periode, er de mange samfundsomvæltninger. Perioden er en modreaktion til romantikken. Her havde man fokus på det gode, det sande, det skønne. Den danske kritiker og litterat Georg Brandes mente, at den danske litteratur var forpyntet, og han mente derfor, at man skulle bruge litteraturen til at sætte problemer under debat. Georg Brandes ville ændre de fattiges rettigheder, hvilket også er temaet i maleriet sat ud. I det moderne gennembrud var kunsten yderst samfundskritisk, og der kom fokus på realisme i litteraturen og ikke mindst i kunsten. Maleriet sat ud er naturalistisk, da det er gengivet så præcis som muligt. Dette er et klart socialt realistisk maleri, og Erik Henningsen vil med dette billede kritisere måden fattige blev behandlet på i slutningen af 1800-tallet. En fattig familie bliver smidt ud på gaden midt om vinteren med alle deres møbler, og de har intet sted at tage hen ud over fattiggården. Dette er også en social udstødelse. Hvis man først havde været på fattiggården, var det nærmest umuligt at blive accepteret af samfundet igen, da det var et enormt stort tabu. Budskabet med billedet er derfor at forbedre de fattiges rettigheder og forhold. Man har nævnt medlidenhed med den stakkels familie, som intet håber tilbage, og man har ikke svært ved at føle skyld over, at denne slags situationer kunne finde sted som en normalitet. De 2 mænd i baggrunden gør heller intet for at hjælpe familien, eller ser medlidende ud. Tværtimod ser manden til højre forholdsvis tilfreds afslappet ud ved situationen, som om dette vil komme ham til gode.
Alt i alt er det et kaotisk og sørgeligt billede, som er et pragteksempel på kunsten fra det moderne gennembrud og naturalismen. Det er et samfundskritisk billede med mange følelser og et klart budskab.